især. Hvad er det, jeg laver? Hvad skal jeg bruge det her til? Ja, vil du helt forestille dig om det? Det er det her, jeg brænder for. Det har lært mig sådan at komme i kontakt med sådan mig selv. Her der lærer vi, der med grundøvelser og sådan noget, der lærer vi, at det er okay at komme ned og føle, og man skal have rystet alle spændingerne ud af kroppen. Og det kan jeg i hvert fald mærke, det har jeg haft meget stor gavn af. Og så lærer vi jo om de helt grundlæggende ting, som skuespil er, at det er et kropsligt jeg, som føler og oplever noget. En baby sæd, som ligger på maven og er ved at falde til ro. Jeg har valgt det, fordi jeg gerne vil prøve noget nyt, egentlig. Jeg har danset hele mit liv. Og så tror jeg, der var et eller andet med det der performing, og den måde at bygge en karakter på, og leve sig ind i nogle omstændigheder, der fangede mig mere end dansen. Så jeg havde faktisk ikke lavet skuespil, før jeg kom på ORA. Men jeg blev den ret ekset vild med det. Altså, det er enormt grænseoverskridende, rigtig meget af det, synes jeg. Og det har været svært for mig. For mig, så virker det ikke særlig grænseoverskridende. Men jeg kunne godt se det grænseoverskridende i det. Vi leger med altså sådan alle mulige forskellige slags tillid og altså sådan bare at slå kroppen fri. Skal vi prøve noget? Det vigtige for mig, det er at give noget videre. Altså give videre det, jeg har lært. Vi laver sådan grundtræning. Vi lærer forskellige skuespilmetoder, og vi laver forestillinger, som de sidder ved at lave lige nu. Og jeg siger, skal vi ikke gå i seng? Og du bliver glad, og begynder at tage tøjet af. Og jeg beholder bukserne på, for hvad fuck skal jeg ellers gøre? Og du siger, skal du ikke have bukserne af? Og skal du ikke have bukserne af? Som om det var noget, jeg havde glemt. Og jeg går i panik. Der er ikke rigtig sådan nogle grænser for, hvor langt man kan gå hen, fordi når det først bliver sådan udøvet, så, altså jeg kan jo sagtens nærmest slå dig, og, altså det er du helt fint med. Ja, altså jeg synes det er meget sjovt, at man kan gå ind i en karakter, eller spille en type, og på den måde ligesom også altså, komme ud over sine grænser, men også prøve at sætte sig ind i en andens karakteres hoved. Og du siger, skal du ikke have bukserne af? Skal du ikke have bukserne af? Som om, at det var noget, jeg havde glemt. Og jeg går i panik. Og siger, vil du aldrig have sex? Vil du aldrig have sex? Og gør noget ukontrolleret med ansigtet. Ja! Til hverdag er vi jo på vores skole og vores almindelige vante rammer. Og der sker bare noget med ens opmærksomhed og ens måde at være i verden på, når man flytter sig. Og specielt når man så flytter sig til nogle professionelle rammer. For mig er det med at være her på Baggårdsteatret, på en måde en realisering af den drøm, man lidt går og drømmer om. Og også en måde lidt at normalisere den drøm, man har. Altså, at det rent faktisk er muligt, at der er nogle rigtige mennesker herinde, som ikke er de stjerner, man altid ser i Ekstrabladet, men at man faktisk kan blive en af de mennesker, som arbejder med det, man rigtig gerne vil.